klager. Er du sindssyg, hvor er du blevet fed? Se Kasper Christensen og Rasmus Bjerg. Jeg har muligvis mistet 10 millioner. Du er blevet hustlet. I sommerens strammeste svindlerkomedie. Jeg ved, hvordan du kan få dine penge tilbage. Jeg ligger lige og tager armbøjninger. Klager i biografen 20. juni. Slå det her knaldet. Det er absolut ikke det indtryk, jeg sidder tilbage med. Slet ikke.